til sleepover. Det er det så. Da-da-da-dam. Jeg går efter dig. Jeg har aldrig været så glad for i mit liv. Kom her. Nej! Ja, hej. Jeg kan desværre ikke tage min telefon lige nu. Bare lægge en besked. Så ringer jeg hurtigt som muligt tilbage. Nej, mor! Du sagde, du ville tage telefonen. Mor, der er nogen herhjemme. Jeg ved ikke, om det er, men det er nogen, der løber efter mig. Kom nu, tag telefonen. Det er Sandras mobil, kan desværre ikke tage den lige nu. Jeg sidder og lægger en besked, så ringer jeg så hurtigt som muligt tilbage. Nej! Hallo? Ja, hallo, det er Lars, der er der, hva'? Hej, far. Vil du komme hjem? Hjem til mig hurtigt. Skat, jeg kan altså ikke lige det, jeg er på date. Nej, men der er nogen, der vil dræbe mig. Nej, skat, det er bare din fantasi. Nej, det er. Nu stopper du. Nej, far, det er ikke sjovt. Bip! I Kristus er himlens favn, der sidder og befrier os. Kom nu.